Hej, så står det endnu en gang på dansk gin. Jeg har legnet lidt foran mig, det er Copperpot Gin fra Trolden Destilleri og Bryghus i Kolding. De laver alle mulige forskellige gin og private label og sådan. Ja, en masse forskellige. Det er sådan deres første serie Copperpot Gin. De har også noget kaffe gin og noget rabarber og alt muligt. Men det er sådan, det er dem, de kalder Copperpot. Og de hedder Copperpot, fordi de er destilleret på kobberkedler. Tada! Vi har deres almindelige Copperpot Gin, så har de lavet en med havtorn. Det er lavet en julegin, den er dejlig. Og så har de lavet den her, der hedder Organic. Og det er egentlig den, jeg gerne vil smage på i dag. Den er baseret på opskriften fra denne her. Men altså, den er 100% økologisk. Og så har den fået rød grebskal. Er det ikke det, det er? Jo, rød greb tilsat. Så det er 100% dansk, 100% håndlavet, 100% økologisk. Og det kan vi godt lide. Og trolden, det var det mindste destilleri i Danmark. Nu er de i gang med at udvide, det går rigtig godt for dem. Så de, jeg ved ikke, hvor langt de er, men de er i hvert fald i gang med at bygge nyt i Kolding stadigvæk. Den bliver produceret via vapor distilling. Det vil sige, at botanicals bliver hængt op i sådan en trådkurv inde i kobberkedlen. Og så alkoholdammene, de trækker ligesom op igennem, og på den måde tager de meget nænsomt smag med. Ja, jeg synes, kobber får lavet nogle dejlige gin. Og de er prisvenlige i forhold til, at de er håndlavet og danske og alt det der. Altså de koster 2,99 og 3,25 for den der, for en halv liter håndlavet dansk gin. Det er altså ikke dyrt, og sådan er det. Organic Small Batch Gin Made in Danmark. Trolden Organic. Ja, de hedder ligesom både Trolden Gin og Copperpot Gin. Vi kalder dem egentlig lidt begge dele, men det hedder Trolden. Og så, ja, nå, jeg vil smage på den. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg valgte det her glas i dag, men det har jeg. Du. Jeg synes, den er lidt tør. Noter af enebær. Og så er der den her meget aromatiske røde grebfrugt, kommer meget tydeligt frem. Og det synes jeg også, den der er sådan dominerende i næsen, vil jeg sige. Meget blød og let. Jeg sammenligner lidt med Copperpot, som er en meget, meget klassisk og meget sprød gin. Der minder den her meget om, det er klart, den her grebfrugt gør den en lille smule mere aromatisk på en eller anden måde syrlighed. Men det er stadigvæk en meget klassisk gin. Tørre noter af enebær, friske strejf af citrus, og så teksturen er meget mild og let. Ja. Klassisk, der er ikke så meget at sige, altså med Copperpot, det spiller bare tørre enebær, gode noter af sådan lidt, jeg ved ikke, det er angelikrum, den her klassiske genfylde, og så giver noget grebfrugt, den her aromatiske syre. Ja, der må godt være skruet lidt op for det, for min skyld, men en dejlig gin, ret klassisk, dansk, økologisk, den er god. Det var Trolden Organic Gin, som du finder også til 3,25, og ellers har vi altid prisgaranti, hvis du finder den billigere.